Nu vil jeg vise, hvordan man opretter en ny sag på Azure Web. Log ind på Azure System, og oprettelse af en ny sag sker inden for fanebladet Administration. I den sorte bjælke vælges ejendom projekter, og her ses de sager, der er oprettet. Tryk på Opret. I feltet Navn skrives byggesagens navn. Dette er det eneste felt, der er nødvendigt at udfylde, for at sagen kan oprettes. Resten af felterne er valgfri. Tryk på Gem, og der kommer nu en dialogboks, hvor der skal vælges en skabelongruppe, som skal tilknyttes sagen. Vil man gerne have alle standardskabelonerne tilknyttet, kan der sættes flueben i feltet øverst. Tryk på OK, og sagen er nu oprettet. Ved at højreklikke på en eksisterende sag får man mulighed for at redigere den. Der er også mulighed for at arkivere sagen, når sagen er afsluttet. Tryk på Arkiver og OK, og sagen ligger nu under arkiveret. Højreklikkes på sagen, har du mulighed for at aktivere den igen, og nu ligger den i de aktive sager. Når du er færdig med at oprette dine sager, lukkes vinduet ved at trykke på krydset, og nu er du klar til at bruge Azure.